Det har betydet rigtig meget for mig. Jeg har været vildt glad for, at jeg er blevet inviteret med, og at jeg kan give ungdommen en stemme via mig, og på en eller anden måde kan repræsentere den brede ungdom ved bare at være mig. Jeg har nedsat ungepanelet, fordi det er vigtigt, at vi får de unge stemmer frem i debatten og får de unge selv til at sætte ord på, hvad det er for nogle udfordringer, som de kæmper med. Og jeg håber på, at ungepanelets 9 råd kan være med til at gøre vores politik stærkere, men sådan set også gøre politikken stærkere ude i kommunerne eller ude på skolerne eller ude i den enkelte familie, hvor vi skal være bedre til at lytte til, hvad de unge selv siger og tage det med i vores arbejde.